Vi skulle lige hugge, eller du også hugge den først. Hugge den lige. Nej, jeg venter til der er masser. Det er helt genialt, når man... Jamen, du kan jo lave en portal ud af det, så det er fedt. Ud af dem der? Ja. Er det ikke dem? Jo. Og du... Kan du tage dem nu op? Det er en Tetris-prik. Lol. Jeg venter til den er helt overfyldt. Fordi det tager så meget lava, hele pølen, der er ikke mere lava. Så skal jeg bare tage. Det er umuligt. Man skal tage for det rigtige steder i så. Så er det faktisk ikke umuligt. Så er der ikke mere vand der. Men nu er der mere vand. Ja, og vi troede ikke til. Ja. Prøv at se alt det her. Nu er der de tekster har ambitioner. Jeg har fundet ud af noget nyt. Vi skal øve. Vi kan også gøre det her måske. Ja, der skal øves en helt speciel hyldestsang til dronningen. Det kan høre nok lige om lidt. Det skal være en overraskelse til regenten, men jeg kan ikke se, hvor mange mennesker der er på rådhuspladsen, som står og venter sammen med Lille Lausen. Ja, det gør de. Jeg kan fortælle, at dengang dronningen sagde, at København var hendes by, så lød der simpelthen spontan jubel herudefra. Og derimod, da folk hjælpte, så sagde, at nu var der frokost, så lød der... Se, jeg lavede et hul der. Hvor ambitioner, kom nu bare din kælling. Så hvordan man fisker det. Lukker jeg det der vand der. Og det der deroppe, det skal fjerne sig. Så det var der jeg hakker det, og så bliver jeg med. Så flytter jeg godt nok ud. Se. Det er det vand, der er tilbage. Så lader der en zombie kommer ned i nakken, og så flipper jeg godt nok ud. Jeg har også svært på. Jeg håber faktisk en creeper kommer, fordi så springer han det der i luften, så jeg har fri for at håbe det. Sådan, prøv at se. Vand er der nu. Jeg har ordnet vandproblemerne hernede. Kom nu, gør den. Ja, fordi du skal vide, du har jo ikke så meget. Jeg har også en inde i huset. Let boogie.
Det er ikke det sværeste hug, der er meget sværere. Et hul fandt jeg. Jeg har prøvet med en diamanthakker. Og det tog mig en halv time. Og det er ikke engang godt. Jeg har 4 nu. Nej, så giver jeg slip på musen. Hvad? Okay. Det var helt vildt svært. Der æder hakken meget af det her. Det kan nok slå på 64 af dem her. Så skal man godt nok kunne langt. Men en diamanthakker holder godt nok meget. Har jeg. Bro. Det er mit hemmelige lager. Det er min 18, jeg hugger. Nej, jeg laver min anden metode. Det ligger dernede stykket. Jeg har 21 i alt. Jeg har hugget den her. Jeg har set en op i det.